Det er ikke mig. Fik du det? Læg den lige op, ikke? Har nogle rimelig godt undtagen Maja og jeg. Tak. Altså, du kaster en øl heroppe. Ja, kom så Jacob med. Yes! Funky. Ham, der vandt Danmarksmesterskaberne i Abu Dhabi. Lad os løbe! Han ejer 100% af Jetty. Og han har aldrig nogensinde haft tømmermænd. Han vinder Gulhat Hue fra syd af vores elskede shaper Simeon Sons. Og man skal skrive under på den her, så det ikke er sorte penge. Men, nu kommer twistet. Man skal selv opgøre det til skat. Du skal opgøre det til skat. Opgør det til skat. Skriv under. Opgør det til skat. 5.000 kroner i cash. Ikke god med sig nedgården. Opgør det til skat. Okay, tredjepladsen havde 57. Andenpladsen havde 64. Førstepladsen klar vinder med 75 point. August Rus! Bring booze and friends. Husk drip. Skal jeg direkte ned på letvind om
Nej, det er fra i går, det her. Du læste med det fra i går. Silas, Godmorgen. tak for en hjernedøb fest i går. Husk at gøre jeres lejligheder ren og pæne. Get the fuck out inden kl. 11. AI bagage, sæt spilkælder, de markerede bås. Please gør det, så vi kan holde BBO 25. Ses på pisten. BB. Det er jo, En abe i alle henseender, og det er så dejligt. det er jo. En abe i alle henseender, og det er så dejligt. En abe, nej. Hvad siger du? Det sagde Svend ikke, jeg kan ikke se, hvad det har. Men er det en abe? Er det en abe? Er det en abe? I alle henseender, og det er så dejligt. Er det en abe? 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 Sommer. Er det en alle henseender, og det er så dejligt. Er det en abe? Er det en abe? Er det en abe? Push the tempo, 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 push the tempo. Den går på YouTube. Kaffetid. One more. Happy. Amen. Amen. Corey going crazy and he always cook a beat up. Han er jo lykkelig, ham der. Din, Sonja. Jeg ved ikke, hvad du siger til. Hvor klippede de hurtigt væk der. Det er klippet meget hurtigt væk. Nå, det klippede de tilbage. Ah, det var godt. Det er fordi, det er en herre, der sidder, en misundelig herre, der sidder Ja. og styrer billederne. Så tager vi til Karibien. Ja, Ikke? er det en abe? Nej, Hvad siger du? det sagde jeg simpelthen ikke, for jeg kan ikke se det. Jeg kan ikke se så langt. Der sidder en meget Der sidder solbrændt en mand. person. En person, Ja, et og snakker i rigtigt telefon på sin jolle. Ja, Ja.